Hej og velkommen til den her video. I dag vil jeg spille noget Minecraft. Og det kan godt være lige nogle gange, at jeg lige kigger væk, fordi jeg er faktisk i gang med at uploade en video lige nu. Men endelig har jeg fået fikset min mikrofon. Men nu synes jeg bare, at vi skulle komme i gang. Der var den der mine eller rift ting derovre, som jeg gerne vil udforske, men så skal jeg bare lige have fundet noget, have lavet en til pickaxe, og så kan vi komme afsted. Så jeg er super glad for, at jeg har endelig fået fikset min mikrofon. Jeg har som sagt fået et nyt headset, og jeg er bare virkelig glad for det, men fordi, så nu kan I endelig sådan høre mig, og det er bare meget dejligt. Så det var det der træ, var der sådan en swarm. Er der en kanin? Oh my god, hvor er du cutie. Hvad er det der sker? Oh nej, oh nej. Hey, okay, her er det der træ vi havde, eller det her mushroom træ. Sådan der. Så jeg tænker lidt, at de her blomster skal stå ved den anden dør hen ved hvad det hedder, den anden dør på det lange hus. Og så vi skal bare finde den der rift ting. Jeg tror det er mere herovre. Ja, det er her. Det er her. Jeg kan se den. Den er lige her. Okay. Så nu har vi fundet riften. The rift of all the rifts in the whole rift world. Så nu lad os bare få minet. Så det her, det bliver mest en exploring video. Jeg vil bare lige sige, at i stedet for 15 subscribers, så vil jeg hellere gerne have 10 subscribers, og så spiller jeg The Forest. Det kan ikke engang være, at jeg måske kan optage det, fordi det kan jeg heller ikke med League of Legends. Man kan ikke optage League of Legends, fordi det er alt for stort at optage med grafikken og det hele. Og jeg ved ikke, om det er det samme med The Forest. Jeg kan prøve at lave en prøveoptagelse på det, men jeg skal nok fortælle jer i en video, hvis jeg ikke kan optage det. Men jeg vil blive virkelig glad, hvis jeg godt kan. AP Jacob Henskill. Okay. Sådan der. Sådan der. Der er godt nok mange gode ressourcer og kul og det hele i den her mine. Rift, mener jeg sådan. Så nu kan jeg endelig lave nogle gode videoer med, hvor I kan høre mig, og I skal bare skrive, hvis jeg skal sætte noget lyd på. Men I skal bare lige vide, at hvis I nu skriver det, så bliver det ikke særlig høj lyd, fordi at, hvad det hedder, altså, så kan I jo ikke høre min stemme og sådan noget. Men jeg tror godt, I vil kunne høre den nu, fordi at den er blevet højere og bedre med min nye mikrofon, og så overvejer jeg det også lige lidt selv, om jeg skulle sætte noget lyd på. Ja, der er noget her. Synes jeg så en edderkop. Mærkeligt. Hey, noget vand. Hey, der er mere. Der er mere iron. Okay, så er der ikke mere. Den knækkede. Det er bare det gode. Vi finder hele tiden iron, og så kan vi også craft noget armor. Og bygge nogle flere pickaxes. Det her, jeg tror det her bliver en virkelig stor mine. Eller, ja, mine.
vi har været et rigtig heldigt sted, fordi i starten der fandt vi noget kul nede i den der lille grotte, vi miner sten ved. Og så fandt vi også... shit. Så fandt vi også, hvad det hedder, jern i den der lille mine, og det har virkelig hjulpet. Og så var der den anden grotte ved siden af vores hus, som også havde noget jern og en masse kul, som vi godt kunne bruge. Og så var der, ja, vi har bare været virkelig heldige. Okay. Så der kommer til at være et link i description, som altid, til The True Groves kanal. Der kommer snart, eller i den her weekend, kommer der sikkert et par, hvad det hedder, multiplayer videoer. Det kunne godt være, men det er ikke helt sikkert. Hvis jeg kan fange ham på Skype, så er det ret sikkert. Men nu skal jeg bare lige have... der er noget lag. Nå, nu er godt væk. Okay, min vlog, hver fredag, den er snart uploadet. Den var lige i 1 minut, bare lige for at sige det. Ja. Jeg skal også lige kigge på min opdatering på min PS4. Det er sikkert ikke noget, jeg skal tale om, men det er en opdatering til et spil, der hedder Assassin's Creed Unity. Den hedder Dead Kings, og det er en DLC, hvis I vidste, hvad det er. Det er sådan... hvis jeg spiller Call of Duty Black Ops 2, så ved I sikkert, hvad det er. Og sikkert også, hvis jeg spiller Black Ops 1. Det er sådan, hvor der er flere baner måske, og nogle andre ting. Og her kommer der en helt ny sådan by og sådan noget. Altså den samme by, bare med andet texture og sådan noget. Men det vil jeg ikke så meget ind i, fordi at, ja, vi har for at spille Minecraft og ikke Assassin's Creed. Så ja. Jeg er lidt hæs, sådan lidt. Jeg har virkelig glædet mig til at få det her headset, og jeg har bare glædet mig helt vildt til at få det her headset, fordi at så kan jeg endelig lave gode videoer til jer med en god mic, og hvis I ikke vidste, hvad en mic er, så er det mikrofon, og ja. Der er noget mere. Jeg vil altså helst have alt kullet, fordi så løber vi ikke tør, tror jeg. Er noget jern? Lad os lige gå længere op af her. Og noget her, nej. Der er mere her. Det her det er en stor... det er et stort sted. Med kul. Der er endda mere. Lad os lige tage det her. Det er godt nok mørkt. Jeg kan knap nok se noget. Jeg tror ikke engang, at I kan se noget. Det er mørkt. AP Shaco Pen Skill. Sådan der. Okay. Okay, så... Nu tror jeg, at vi går den anden vej her. Fordi det der, det er bare en dead end. Som man kalder det. Så jeg så noget jern hernede. Det var vist lige der. Her er der noget jern. Og også mere kul, det er godt. Bare lige et tip. Samle altid så meget kul som I kan, fordi det vil virkelig hjælpe jer. Selvom at det bliver bare kedeligt at bare samle kul, når det bare er overalt, så gør det, fordi at det vil virkelig hjælpe jer. Og ja. Okay, den er uploadet. Jeg vil sikkert også godt vise jer... Jeg vil sikkert også godt vise jer guld. Ja. Okay.
et par år. Det var nice. Jeg tror, vi beholdt det og gemte det til armor. Men jeg vil sikkert også vise jer, hvordan jeg laver mine thumbnails. Hvis I ikke vidste, hvad det er, så er det videobilledet. Altså selve billedet sådan. Det er virkelig nemt, og I skal ikke gøre noget som helst for det. I skal bare finde billedet, og så er det næsten kun det. Det er faktisk kun 3 steps. Tre ting, I skal gøre, så har I lavet nogle fede thumbnails. AP Shaco Pentacle. Okay, jeg skal lige stoppe det her vand. Sådan der. Og vi har 31 iron. Det var godt nok godt. Men der jeg kan endelig bare tale. Og så kan I høre mig klart og tydeligt. Og undtagen hvis I har dårlig hørelse og sådan noget. Undskyld dem, der faktisk har det. Okay, så vi skal ud herfra, når den her den er brugt op. Den her hvad det hedder, pickaxe. Og så ved jeg faktisk ellers ikke, hvad vi skal lave i den her episode efter det. Det tror jeg faktisk bare bliver det. Og så I må... Jeg vil virkelig gerne elske, hvis I skriver i kommentarerne om nogle nye byggeidéer. Jeg har tænkt mig lidt over en pool, og måske et ekstra lille hus. Måske et træhus, det kunne være ret fedt. Men jeg ved ikke rigtig, hvad I synes. Så hvis I er enige med et træhus, så bare skriv det ned i kommentarerne. Det vil jeg være meget taknemmelig for. Og ja. Mere guld, yes, I like it. Yeah, this is so good. I skal også, I må også meget gerne følge med i The True Groves Minecraft serie. Jeg har lidt sprogspørgsel lige nu. Fordi han laver også nogle ret gode Minecraft videoer. Hans mikrofon var god lige fra starten, og sådan noget. Så I kan bare se dem alle, uden at have mikrofonproblemer eller sådan noget. Så ja. Men det skulle jeg virkelig ikke sådan tale om. Fordi, altså, ja. Det er lige meget. Okay, jeg fik den. Jeg tror, det her bliver... Ja, okay, den er brugt op. Vi har 9, og det er faktisk nok til at lave en brystplade. Og så har vi en masse jernmalm. Jeg tror, jeg vil lave fuld armor ud af jernet, og så gemme guldet. Og, men lad os lige få alt kullet herop. Og så alt min crap, det skal også lige herop. Sådan der. Og ja, jeg har det bare heroppe. Så lad os komme afsted. Jo, det er her. Vi skal op her. Og så, ja. Det her. Faldt ned. Ellers så smadrer hele den her. Nej, vent, jeg har noget jord. AP Shaco Pentacle. Her har jeg ikke været før, men det fører opad, så ja, lad os gå herhen. Håber jeg kan komme ud på det rigtige sted. Der er noget jern. Det her ser virkelig forkert ud i mine øjne. Den her vej ud, men ja, vi prøver. Hey, var der noget? Jeg tror der er noget kul, så det kan være, vi har været her. Ja, vi har sikkert været. Jo, jeg kan godt huske det her sted, tror jeg nok. Er det ikke her, og så... Nå, vi er gået forkert. Men vi er på et sted, hvor vi har været. Der kommer faktisk X-Factor lige om lidt. Shit.
Okay, her er svampene, og så er det, jo, det her, fordi jeg kan godt huske, at jeg kiggede sådan ned, og så var der den der, og den der, den der. Men har jeg glemt noget kul? Ja, jeg har glemt noget kul. Det er lige meget. Ja, vi er oppe på stedet, og vi har en vandrute op, og det er dejligt. Og vi glemte det her jern. Der er stadigvæk meget at udforske her. Jeg kan faktisk lige prøve at gå igennem her. Wow, der er godt nok meget kul. Nå, men jeg vil ikke rigtig bruge tid på at komme over der. Så lad os bare komme ind til huset. Okay, sådan der. Lad os komme op. AP Shaco Pentakill. Det ben. AP Shaco Pentakill. Shit. Jeg kommer ikke til at overleve det. AP Shaco Pentakill. Vent lidt, jeg har en idé. Det var ikke lige min idé. Hallo? Det er hvis jeg puster. Undskyld, hvis det gjorde ondt i ørerne, det der. Ja, okay. Hvis jeg puster på mikrofonen, så... Yes. Sådan der. Så dækker vi lige det her til. Og ja, det burde være godt. Jeg skal sikkert også vise jer, hvordan jeg optager mine videoer. Jeg bruger bare lige for at sige det, så bruger jeg et program, der hedder OBS. Det er rigtig godt, og jeg kan virkelig godt lide det. Jeg skal nok vise jer jeres indstillinger. Bare lige for at sige det, så mit nye headset, det er et Logitech, og Anders' The True Growth, det er også et Logitech, og det virker rigtig godt på OBS, så jeg vil helt klart anbefale det, hvis I nu har et, eller så kan I bare gå ud og købe et til måske 100 kroner, altså hvis der nu er et, eller et på tilbud eller sådan noget. Okay, vi har været her, ja. Så det vil jeg helt klart anbefale at bruge, hvis I nu vil bruge OBS. Men ja. Vi har godt nok meget ressourcer og sådan noget, så jeg tror jeg vil ud og hugge noget træ måske. Det var godt. Jeg havde nogle blomster her. Det vil jeg lige se på. Nej, nu regner det. Jeg hader, når det regner. Okay. Sådan der. Så tror jeg bare, jeg putter det her op i. Og så skal jeg lige have noget træ. Jeg tror jeg bygger nogle kister. Måske. Det er to. Det havde jeg lige regnet ud, det der, hvor mange vi skulle bruge. Det havde jeg lige regnet ud med min albue. Nej. Men sådan her, det ser ret godt ud. Og så måske med nogle crafting table. Jeg tror kun lige, jeg laver et. Og så tager vi lige det her. Det kunne vi godt bruge. Sådan her. Så det her, det bliver sådan måske et lille opbevaringsrum. Og så ved jeg ikke lige, hvad der skal være her. Jeg har en idé. En counter. Og så her. Der skal lige 2 sekunder. AP
Shaco Pentacle. Jeg har bare helt vildt fået den der sang på hjernen. Det er en League of Legends sang, lavet af Instalark. Og ja, deres link kommer sikkert også til at være i description, fordi de laver nogle ret fede sange. Så den kan jeg også tjekke ud. De er ret nice. Instalark. Så ja, allerede 10. Det er godt. Og det er det for den her episode. Jeg må lige få det her i order. Sådan. AP Shaco Pentacle. Okay. Det var det for den her Minecraft episode. Håber I kunne lide den. Subscribe og like. Og I må også meget gerne kommentere på nye ting jeg skulle bygge. Og så også hvorfor nogle andre spil I vil have mig til at spille. Og husk, hvis vi rammer 10 subscribers, så skal jeg nok spille The Forest. Og så ja, men det var det for den her episode. Håber I kunne lide den, og håber også I kunne lide, at jeg har fået fikset min mikrofon. Det tror jeg også godt I kan lide og sådan noget. Og husk også lige at skrive i kommentarerne, hvis I vil om lyd, om jeg skulle have lyd på. Men det var det for den her episode, og indtil videre er NPM Gaming